Jeg synes, det allerfedeste er ligesom, at du hele tiden er omgivet af folk, der synes, det er rigtig fedt, det de laver. Så du er hele tiden i nærheden af nogen, der arbejder på et eller andet projekt, der er mega spændende. Sådan der, ikke? Så har vi både kontrolleret, at det er normalt armeret, og vi har også fundet ud af, at hovedarmeringen er tilstrækkelig til at bære det moment, maksmomentet i bjælken. Ja. Godt nok. Jeg kan nok allerbedst lige at sidde og regne og finde ud af nogle ting, for du får de der åbenbaringer og tænker, nå jamen, det er jo indlysende lige pludselig, og så sidder du og kommer frem til resultater. Det er fedt. Når vi er ikke fremme med nederlag nu, så skal det hives op. Når vi vælger kulturen i æstheser, så kan vi lige så godt bruge den i formlerne. Det er sund fornuft. Vi bruger ny teknologi på traditionelle problemer. Vi laver nye løsninger. Lægger en bjælke op. Simpelt understøttet, så har vi et moment, der varierer parabolsk inde på midten af bjælken. Bygningsingeniører laver jo stort set det hele. Vi laver veje, vi laver jernbaner, vi laver tunneler, vi laver broer. Vi laver også alle husene. Og det er jo ikke bare konstruktioner, det er også indeklima, det er bygningsenergi. Vi laver hospitaler, vi laver kloakker, vi retter floder ud eller krøller dem tilbage igen. Vi kan vælge teser frit, men vi beskriver valget af teser som værende, at kotangens teser skal ligge mellem typisk 1 og 2,5. Det er os, der sikrer, at vi har en mulighed for at have et civiliseret og effektivt samfund. Armeret beton er interessant. Det er et spændende job, og jeg får lov til at både bruge alt det, jeg har lært ude på DTU, med at gå i dybden og lave beregninger på ting og sager, som jeg har brugt lang tid på at sætte mig ind i. Men jeg får også lov til at være kreativ samtidig og bruge min viden på en ny måde hele tiden. Inden jeg startede på DTU, der læste jeg jura i et par år. En af grundene til, at jeg stoppede på jura, var, at jeg aldrig ligesom kom ud fra min læsesal eller fra mine forelæsninger med armen over hovedet. Og det oplever man, synes jeg i hvert fald, fra starten af på DTU. Altså selv bare i de grundlæggende fag, matematik og fysik og sådan noget. Der er bare nogle gange, hvor man sidder og tænker, shit, hvor er det vildt, altså sådan, at det her kan lade sig gøre. Eller ej, hvor er det smart, hvor er det vildt, der er nogen, der har tænkt på det. Jeg er i gang med at skrive mit bachelorprojekt. Det handler om kemisk svind under hydratisering af cement. Altså, jeg synes, det er fedt. Altså, i bund og grund så har bygninger altid interesseret mig, og hvordan man kan skabe ting og sådan noget. Det synes jeg altid har været fascinerende. Hvad har I af justering? Altså, hvad har I for at måle det op? I måler simpelthen bare den afstand, der sidder her. Så vi går fra udgangspunkt altid ud efter bunden af beslaget, okay, for at være sikker på, ja, at det bliver ens derhenad. Den blå planet er nok det projekt, som har gjort størst indtryk på mig. Og så er det også et spændende byggeri, fordi det er så atypisk. Både fordi det er et akvarium, men også fordi at konstruktionerne er meget anderledes skruet sammen, end man ellers plejer at gøre. Det er godt at høre, at det virker. Men det er egentlig også meget godt egentlig at have noget ved siden af studiet, så man ikke kører fast. Vi har også faglige råd og nogle andre ting, som jeg er medlem i, som gør egentlig også, at man kan være med til at bestemme en hel del på det studie. Jeg overvejer, om jeg måske skal fortsætte min PhD direkte efter kandidaten. Også for, så har man mulighed for at komme til at undervise senere. Det kunne også være vildt fedt at komme ud i en rådgivende ingeniørvirksomhed. Maksmomentet, det ved vi, er en ottendedel. Jeg kunne godt se mig sidde og regne på sådan nogle ting resten af livet.